Det første, vi skal gøre, er at få loadet nogle film ind fra vores kamera eller fra vores iPhone. Og ja, det gør man jo ganske enkelt ved at forbinde apparatet til computeren med USB-stikket. Og så dukker der en dialogboks op som den her, som viser nogle forskellige valgmuligheder. Blandt andet, jeg kan importere billeder og videoer. Det kan også være meget smart, hvis man gerne vil importere alt det, der ligger på ens iPhone eller kamera. Men da jeg kun vil have en enkelt fil, så foretrækker jeg at gøre det på en anden måde. Jeg går ned her i Windows-ikonet, går ind på Computer, og så skulle de forskellige drev gerne komme frem. Ja, det gør de. Man kan se, her er bærbare enheder tilsluttet. Det er en Apple iPhone, står der. Den trykker jeg på. Så trykker jeg på de filer, der kommer frem, ned igennem stien her, indtil min film kommer frem. Jeg ved, det er den aller sidste, jeg har optaget, jeg gerne vil load ind. Her, image 0099. Og den kan jeg simpelthen bare markere med musen, og så trække op og droppe den i den folder, der hedder videoer. Sådan. Nu viser det, det vindue, der lige var der, det viser, at den er blevet kopieret over. Så nu kan jeg lukke det her igen. Nu er den fil, jeg skal bruge inde i computeren. Så skal vi have åbnet Movie Maker. Jeg går igen ned i Windows-ikonet. Jeg går ind i alle programmer. Hov, den drillede. Sådan, alle programmer. Og så går jeg op og vælger Windows Live Movie Maker. Og så dukker brugerfladen til programmet op. Det ser sådan her ud. Som I kan se, er der øverst her en værktøjslinje. Det her, det er en monitor, hvor man kan se det, man laver. Og det her over er en slags bibliotek og tidslinje. Det er der, man har de filer, som man arbejder med. Og det allerførste, vi vil gøre, det er at klikke her for at søge efter videoer og fotos, vi gerne vil bruge. Jeg går ned her, og så vælger jeg vælger 4. Ved at trykke på Control, kan jeg godt markere. Samtidig med at jeg trykker på musen og Control, så kan jeg vælge flere filer, jeg gerne vil overføre med det samme. Jeg trykker på Open. Og så kan I se, at det dukker op her. Ja, som I lige så, var der et lille ur. Og det betyder, at hvis det er store filer, så kan uret godt stå et stykke tid og arbejde. Det betyder, at computeren har travlt med at load ind. Hovsa, der er et problem. Som I kan se, så er billederne heroppe, de står på hovedet. Det er fordi, jeg kom til at lave en fejl, da jeg optog med iPhone'en. Jeg kom til at vente på hovedet. Så hvad gør jeg nu? Heldigvis er der sådan en lille smart knap heroppe, hvor man kan rotere enten til højre eller til venstre. 90 grader ad gangen. Jeg markerer først den film, jeg vil arbejde med. I kan se den, når man trykker på den, så får den sådan en blå kant her. Og så kan jeg gå op bagefter og trykke på den her. Og så vender den pludselig den rigtige vej herover. Jeg kan lige så godt lave de tre øvrige film, fordi der er problemet jo også, som man kan se, Lasse han står på hovedet. Sådan. Nu har jeg roteret alle filmene, så de vender rigtigt over i min monitor. Her bliver de ved med at stå på hovedet, men det er jo ligegyldigt, for det er det her over, der tæller. Det er det, der bliver til den færdige film, det der bliver vist her. Godt. Nu skal vi så i gang med at redigere. Som I kan se, når man trykker herop, så kommer der sådan en sort markør, som stiller sig i venstre side af klippet. Når jeg trykker på mellemrumstasten, så kan jeg få den til at spille. Hvis jeg trykker igen, så får jeg den til at stoppe. Man kan også trykke på playeren hernede, hvis man foretrækker det. Det er ikke uvæsentligt, hvor handskerne bliver opgivet. Sådan. Den sorte streg her, den sorte markør her, svarer sådan set til den skyder, der er hernede. Men når jeg nu arbejder med heroppe i klippet, så foretrækker jeg at trække i den sorte streg. Vi spiller lige. Så jeg vil gerne ind lige der, inden at Lasse begynder at tale, lige før han stikker sin hånd ind i billedet. Det kan jeg kan sådan ved at trække i den sorte markør, der kan jeg
cirka finde det sted, lige inden at hånden kommer ind i billedet. Det er der. Nu vil jeg så gerne klippe der. Jeg vil gerne redigere det her sted. Det gør vi naturligt nok at gå op og trykke heroppe i det faneblad, der hedder Rediger. Og som I sikkert allerede har lagt mærke til, så er værktøjslinjen her, den er skiftet. Der er kommet andre symboler og ikoner på. De to væsentligste symboler her, eller funktioner her, det er den, der hedder opdel. På engelsk er det det, man kalder split. Altså det vil sige, at man klipper. Sin fil over, sin filmstrimmel over. Og det her, det er trimværktøjet. Det er et værktøj, hvor man ligesom korter i enderne. Jeg skal lige sige, at det fik jeg vist ikke sagt før. Der ligger nu 4 filmstumper her, og man kan se, at det er en filmstump ved, at de har sådan ligesom en celluloid række af huller, ligesom en celluloid filmstrimmel. Hvilket er jo lidt komisk, eftersom det er en digital fil. Man kan se, at den her den er lidt længere. Den viser 2 billeder. Men den nøjagtige længde er altså ikke angivet af klippene. Nu er jeg i gang med at fortælle om det, så kan jeg også lige sige, at hvis man synes, at det er for småt at arbejde med det her, så kan man gå ned. Der er en skyder hernede i højre hjørne. I kan se, der er et plus og et minus. Hvis man skubber skyderen her i højre side, så bliver filmstrimlerne længere. Hvis man skubber den til venstre, så bliver de mindre. Godt. Tilbage til klipningen. Jeg vil gerne klippe min film lige præcis på det sted. Og jeg kan altså vælge enten split, eller opdel, som det hedder her, eller trimværktøjet. Lige nu vælger jeg opdel, trykker på den, og så kan I se, hovsa, den klippede filmen over i 2 stumper. Den, jeg ikke skulle bruge, ligger nu herhenne. Den vil jeg jo gerne af med. Jeg markerer den lige, og så skal jeg finde en slette knap. Den er lidt upraktisk, så bliver man nødt til at klikke over på startsiden og gå herhen og finde det der røde kryds. Bum, og når man trykker på det, så forsvinder den film, eller den, det klip, som man har markeret. Nu skulle filmen så gerne være klippet til. Lad os se. Det er ikke uvæsentligt, hvor handskerne bliver opbevaret. Eller... Nu vil jeg så gerne trimme mit filmklip i den anden ende. Hvis jeg griber fat i markøren her og trækker den henover, så kan jeg så nogenlunde følge med i, hvad der sker på filmen. Jeg vil gerne hen. Ja, der ligger Lasse noget ind i et skab, og jeg ved, at han så lige siger et par ord til sidst. Sådan, lad os prøve at spille. Er rigtig godt. Derfra vil jeg gerne trimme eller klippe den her stump væk. Hvis jeg trykker på trimværktøjet, så ændrer menuen sig herop, og der sker også noget med den her skyder hernede. I kan se, der er sådan et par firkantede klodser her, som omgiver skyderen. Skyderen den står på præcis det samme sted, som vi efterlod den sorte markør heroppe. Det her henne, som er markeret med lidt gråt, det er indledningen, som vi klippede af før. Den er ikke aktiv. Det, der er imellem de 2 klodser, er aktivt. Så det, jeg gerne vil nu, det er at fjerne det stykke her. Det kan man gøre meget snedigt ved bare at gå op og skrive angiv slutpunkt, eller den har faktisk allerede angivet slutpunktet. Det er den tid, der står her. Den svarer til det sted, hvor skyderen står her. Hvis man trykker på angiv slutpunkt, så kan I se her, at den firkantede klods, den er bevæget sig til venstre, og den aktive film er blevet kortere. Nu har vi trimmet filmen, så er det bare vigtigt at huske én ting. Man skal op og markere gem trim. Så, nu er klippet til. Lad os se, hvordan det ser ud heroppe. Nu ved jeg så, at Lasse han har en lille slutreplik, som han gerne vil sige her til allersidst. Og jeg tror, der ligger en god udgave af den hernede. Lad os lige prøve at høre. Og der gælder det jo selvfølgelig om at finde det helt rigtige sted og klippe ind. Åh, der går han lige i gang med en vejrtrækning. Se, hernede er der nogle piltaster. Dem kan man bruge til at finjustere det sted,
og man skal lige have øjnene åbne på det sted, hvor man klipper. Ellers så ser det ikke godt ud. Sådan. Der vil jeg gerne klippe ind. Jeg går op i trimværktøjet. Jeg vælger at angive starttidspunkt. Og som I kan se, så flytter den firkantede blok sig herhen. Så det aktive punkt, det er nu af det billede, vi ser her. Og så skal vi hen og finde, der kan jeg bruge den her skyder. Vi skal hen og finde der, det punkt, hvor Lasse holdt op med at tale igen. Der. Der. Der vil jeg gerne ud. Så jeg går op og siger angive slutpunkt. Se, nu blev den også justeret i den anden ende. Nu er klippet sådan set trimmet. Og så er der en meget vigtig ting, man skal huske. Man skal gå op og sige gem trim. Sådan. Nu er det gemt, de justeringer, vi har lavet. Og klippet er sådan set parat til at sætte i enden af det første klip, vi lavede. Det smarte er, at man bare ved at markere og trække med musen, kan placere det der, hvor man gerne vil. Man kan flytte rundt på klippene. Jeg har til nu de to klip, jeg vil bruge. De to hernede, dem vil jeg gerne af med, så dem markerer jeg. Control, museklik, sådan. Og går ind i startside, og går hen og vælger det røde kryds, og så er de væk. Nu har jeg så de to filmklip, jeg vil arbejde med. Fokus eller punkthylde er rigtig godt. Lad os se overgangen. Og derfor bruger jeg... Se, den vil jeg gerne gøre noget ved. Jeg kan lægge forskellige effekter på, som overtoner fra det ene til det andet klip. Og det gør jeg ved at markere det klip, der er længst til højre. Og så går jeg op og trykker på animationer. Og op i animationer, der er det først og fremmest den her over, den her række, som er interessant. Det er forskellige måder at overblænde fra det ene klip til det andet på. Vi kan jo for eksempel se, at det her, det ser sådan ud. Den ser sådan ud. Og den viser med det samme, hvordan effekten er i klippet fra det ene til det andet. Og lad os bare tage, vi kan jo prøve den her. Og så kan vi gå hen og se vores klip i sammenhæng her, hvordan vi synes, at overtoningen den fungerer. Det man skal være opmærksom på er, at faktisk så laver programmet, når man bruger de her effekter, automatisk en lydmæssig krydsfadning. Så hvis personen taler både lige i slutningen af det første klip og i starten af det andet klip, så risikerer man altså, at de to stemmer bliver blandet sammen. Så der skal gerne være lidt luft for, at man kan lave en pæn overtoning. Det her trekantede symbol, som I kan se her i hjørnet, betyder, at der er lagt sådan en overtoningseffekt på. Godt. Hvad kan vi nu gøre for at undgå, at to klip ligesom bliver lagt oven i hinanden? Det vender jeg tilbage til om et lille øjeblik. Men først skal jeg lige introducere jer for en anden funktion, som er at lægge skilte på. Fordi vi vil gerne fortælle, at manden, der taler her, det er Lasse. Så jeg går hen og finder et punkt, hvor han er i billedet der, for eksempel. Så vender jeg tilbage til startside. Og nu flyttede skyderen sig her. Det var ikke meningen. Derhen vil jeg gerne, cirka. Vi vender tilbage til startsiden. Og så er det de tre ikoner her, der er interessante. Det er nemlig dem, der lægger tekst på billederne. Den første her, det er til titelskilte. Altså skilte i starten eller slutningen. Eller midt i teksten. Det er noget brøl. Det her, det er først og fremmest til start eller til skilte midt i programmet. Der er nemlig rulletekst hernede, hvis man gerne vil have sådan en. Og den i midten her, det er til en titeltekst. Jeg vil lige prøve at trykke på den, så kan vi se, hvad der sker. Nu kan I se, at der kommer sådan en rød markør her nedenunder klippet. Og der kommer også et felt her over på monitoren, som angiver, at her kan man skrive. Jeg sletter det, der står der. Og så skriver jeg Lasse Miljøkoordinator. Sådan. Og fuldstændig ligesom i Word og sådan noget, så kan man
arbejde med teksten, så den står det rigtige sted. Jeg går herop og klikker i en venstre stilling, og så står det sådan cirka der, hvor jeg gerne vil have det. Godt. Nu skal vi så lige prøve at afspille det for at se, hvordan det ser ud. Godt. Nu kan jeg gøre den her kortere eller længere, altså angive, hvor lang tid den skal være. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så kommer der nogle nye ikoner frem heroppe, og den, hvor der står tekstvarighed, den kan jeg ændre, så den bliver lidt kortere. Jeg synes, det står lang tid, så jeg sætter den til 5 sekunder i stedet for til 7. Ja, godt. Nu tilbage til det her med, at hvordan vi kommer pænt fra det ene til det andet klip her, hvis vi vil lave en udtoning, og gerne undgå, at de to klip lapper ind over hinanden. Det kan vi gøre ved at snyde lidt. Vi kan tage den her ikon, tilføje titel, og hvis vi trykker på den, så kommer der sådan et sort skilt, en sort grundflade mellem klip 1 og klip 2. Her kan man så vælge at skrive en tekst, hvis det er det, man vil. Hvis det, man har en lille forklarende tekst, man gerne vil. Vi kunne jo godt skrive, så husk, for eksempel. Fordi der er noget, man skal huske. Vi sletter lige den her. Så husk. Godt. Vi kan lige afspille den, sådan. Så husk, står der. Men egentlig var det noget andet, jeg ville vise. Jeg ville vise, hvordan man kom pænt fra det her klip til det næste klip. Hvis vi lige trykker på den, dobbeltklikker på den, det sorte skilt her, så kommer der igen nogle nye ikoner op her, nogle nye felter. Og også her, der kan jeg forkorte skiltet. Jeg vil sige, jeg vil kun have det i 3 sekunder, fordi det er ikke et vigtigt skilt. Det er i virkeligheden bare, fordi jeg gerne vil pænt fra klip 1 til klip 2. Udsat for forurening på samme måde. Et køkkenskab, et skab i bryggers eller på en hylde er rigtig godt. Sådan. Men det virker måske en anelse tungt. Så derfor går jeg ind i animationer, og så vælger jeg en, nu kan jeg se, hvordan det virker, med forskellige effekter. Lad mig se, man kan også finde nogle, der måske er lidt mindre dramatiske. Hvad med sådan en der? Det er sådan en sort udtoning, og den har jeg lagt på det sidste klip her, så den toner fra sort over i billedet der, og jeg kan også lægge den på i selve det sorte felt. Hov, sådan. Og lad os se, hvad slutresultatet er. Voilà. Nu er der ikke noget med overlap mellem de to lyden, mellem de to klip. Nu er der kun overlap fra billedet til sort, og fra sort til billedet. Hvis ikke man vil have et eller andet så husk skilt på der, så kan man jo bare gå ned og klikke på selve det lyserøde felt hernede. Og så kan man gå op i startside, tryk på det røde felt, så fjerner man teksten, men ikke selve skiltet. Og hvis man gerne vil have, at det her, det skal vare endnu kortere, fordi at nu står der jo ikke noget. Så dobbeltklikker man på det, og så kan man for eksempel få det hele ned til at vare kun 1 sekund. Træk lige kørselen tilbage, lad os se, hvordan det ser ud. Bryggers eller punkthylde er rigtig godt. Og derfor brug handsker, når du er hjemme. Sådan, en pæn overgang, uden at der er noget, der bliver forstyrret i talen. En sidste ting, jeg lige skal vise jer, det er, at hvis I arbejder med lyd, altså hvis I gerne vil lave opfætninger eller nedfætninger, så kan man gøre det med de ikoner herhenne, eller med de rullegardiner, der er her. Der er desværre ikke så mange muligheder. Tone ind, man kan gøre det langsomt, mellem hurtigt eller langsomt, eller hurtigt. Og det samme gælder med udtoninger. Altså det her med, at man skruer langsomt op for lydstyrken, eller langsomt ned for lydstyrken. Det foregår på præcis samme måde, som når man lægger effekter på. Man markerer det felt, som man gerne vil have skal være aktivt. Så kan man gå herover og trykke for eksempel tone ud.
Og så kan vi sige, at der skal være en langsom udtoning. Og så kan vi jo lige prøve at se, hvordan det lyder. Hårvask, ansigtsvask osv. Hvor du kan overveje handskebrug. Når du ser medicin. Ja, det er måske ikke det smarteste sted at anbringe en udtoning, sådan, så man til sidst ikke kan høre, hvad Lasse han siger. Men det kan jo være praktisk, hvis der er musik, eller der er noget kraftigt støj i et klip, hvor man gerne vil elegant fra noget meget støjende til et mere stilfærdigt klip. Endelig skal jeg lige vise jer herover den knap, der hedder lydstyrke for video. Hvis man trykker på den, så kommer der en skyder frem. Og den regulerer altså lydstyrken for hele det klip, der er markeret. Så man kan for eksempel også fjerne lyden fuldstændig. Lad os lige se, om det virkede. Trækker markøren hen her. Og ganske rigtigt, ikke en lyd. Det er jo ikke så interessant, så vi skynder os at sætte fuld skrald på lyden igen. Sådan. Det sidste, jeg vil vise jer, er, hvordan man lægger musik eller det kunne også være et speak, ind i sin film. Det gør man ved at gå ind på startside, og så trykker man på det ikon her, der hedder tilføj musik. Og så åbner den automatisk ens musikfolder, og som I kan se, så ligger der altså kun tre musiknumre her, men man kan jo frit lægge det ind i ens musikmappe, man har lyst til, og der findes masser af musik ude på nettet, som er gratis. Hvis I laver et speak, så er det så selvfølgelig også smart at læg det herind, fordi det er den mappe, der automatisk bliver åbnet. Jeg trykker på Sleep Away, åbner det, og som I kan se, så har programmet med det samme lagt filen ind oven over videoklippene her, og brutalt skåret musikken af der, hvor videoen den slutter. Nu vil jeg gerne redigere i den, så jeg dobbelttrykker på den, dobbeltklikker hedder det, dobbeltklikker på den grønne kasse her, og så kommer der en ny værktøjslinje op her. Lad os høre, hvordan det lyder. Musikken er alt for høj i forhold til Lasse, der snakker, så det skal jeg have gjort noget ved. Og det gør jeg ved at gå op og vælge den her musikens lydstyrke, og så skruer jeg godt ned for den. Og så skal man lige klikke ved siden af, for at få den der skyder til at forsvinde, ellers der kan man ikke få det til at spille hernede. Det var mere passende, men generelt vil jeg sige, det er altså vanskeligt at lægge musik på ens indslag. Der er tonsvis af eksempler på, at det lyder af pommeren til. Så vær forsigtig med brug af musik. Men det her, det kunne altså lige så godt være et speak, og så er det jo selvfølgelig, kan det jo i høj grad være relevant at lægge det ind, og også kunne betjene de her knapper. Se, nu er der jo det, at der ikke er nogen volumeknap, så man kan skrue op og ned for lyden, alt efter hvad det er, der sker i ens film, desværre. Men der er der et par små tricks, man kan bruge. Hvis vi nu for eksempel gerne vil have, at musikken skal være lidt højere her, hvor vi har et sort skilt, eller det kunne jo godt være længere, vi kan jo for den sags skyld også lave det længere om lidt, men nu kan vi lige prøve at se, hvad der sker. Hvis vi gerne vil redigere i lyden her. Hvis vi nu anbringer markøren der, så er der igen kommet sådan en opdel eller en split funktion heroppe. Hvis vi trykker på den, så skærer den simpelthen musikfilen over. Den er ikke forsvundet, den er der stadigvæk begge dele, men der er altså bare lavet en markør, eller hvad kan man sige, et klip, et hul der. Det kan vi også lave i den anden ende af det sorte hul her. Sådan. Og så har vi lige pludselig, hvis vi går ind og markerer den her, så vil vi kunne hæve lyden for den her bid alene. Lad os lige høre, hvordan det lyder, hvis vi giver den fuld knald her. Så skulle det gerne komme fra noget stilfærdigt, blive højere, og så blive stilfærdigt igen. Det gjorde det også. Og det kan selvfølgelig være lidt svært at få det til at lyde flydende, fordi at lige pludselig at gå fra noget, der er stillet, til noget, der er meget højere, det kan lyde dårligt. Men så kan man jo lave flere trin. Man kan for eksempel splitte filmen der, og så hæve lydstyrken for den lille bide der. Og så på den måde lave det sådan, så musikken trapper op og ned. Og endelig kan man jo så hernede, hvor filmen slutter, lige høre, hvordan det lyder, fordi den ender jo sandsynligvis hårdt brutalt, eftersom filmen bare er skåret her.
Fuldstændig rigtigt. Det vil vi gerne gøre noget ved. Så jeg markerer den stump af lydfilen, og så går jeg op og vælger den her tone ud, og siger, at den skal tone sådan mellemhurtigt ud. Og lad os så høre om, hvordan det virker. Sådan. Ja, det var sådan en lille grundtutorial i, hvordan man bruger Windows Live Movie Maker. God fornøjelse med det.